Hej, det er Philip fra Level Land Recording. I dag skal vi have monteret nogle akustikpaneler. Prøv at se med her. Som I sikkert kan høre her på videoen, så er akustikken ret hård herinde. Det skal vi have gjort noget ved. Oven i købet så ligner det selvfølgelig lidt en krigszone lige nu herinde, men det skal jeg nok få gjort noget ved. Jeg tracker blandt andet elektrisk guitar herinde, bass og trommer, og der også bliver sunget herinde. Så det er vigtigt, at vi lige får styr på akustikken herinde, inden vi går videre til næste produktion. Så planen er, at vi tager akustikpaneler og dækker hele den der væg af. Så får vi sikkert et bedre resultat, og vi kommer af med den her tudegrimme væg. Prøv at se det der. Føj. Men inden vi går i gang, skal vi lige huske at... Lad os gøre det. Så blev jeg færdig med projekt Rumklang, og jeg kan love for, det har givet noget. Vi tager lige testen. Meget bedre. Og nu hvor jeg har din opmærksomhed, hvis du mangler et sted at indspille, eller du mangler hjælp til mix og master, så ring til mig. Min telefon er næsten altid åben. Vi ses.